Ja, Realdania By & Byg har købt huset her i 2019 som en del af vores ejendomsportefølje. Det er et af arkitekternes egen huse. Det er så tegnet af Erik Christian Sørensen til ham selv, som kombinerede bolig og tegnestue i 1954. Både huset og haven er fredet. Erik Christian Sørensen han boede her indtil, startede tegnestue op selvfølgelig, og boede her indtil 1964. Jeg hedder Frans Fransen, arkitekt og projektleder, og jeg har set meget frem til i dag at fortælle om husets restaurering og huset i det hele taget. Huset er med fladt tag og med store udhæng og så meget modulært, stramt opbygget. Og på den måde er det også meget muligt at forandre rum og så videre. Altså, Erik Christian Sørensen gik meget op i de dynamiske rum, kan man sige, hvor man kunne ændre tingene. Så på den måde er huset og stedet her også meget inspireret både japansk og amerikansk arkitektur, men peger faktisk også tilbage på den danske bindingsværkstradition, hvor man har de her taktfaste modul sammenstillinger i bygningerne. Det store restaureringsgreb her var i virkeligheden det at få en bedre varmeøkonomi i huset og få et bedre CO2-regnskab. Det var en rigtig, rigtig vigtig del. Og det har vi gjort ved at lave tre forskellige tiltag på. Blandt andet har vi lavet et kondenserende gasfyr. Det er sådan, at her der har man kun mulighed for gas, der er ikke fjernvarme. Så det er den ene ting. Den anden ting det er, at vi har fået en bedre isolering i taget. Faktisk en klasse 34 isolering. Og endelig så har vi sat nogle helt nye vinduer i, som er, det kommer jeg tilbage til, når vi kommer lidt tættere på dem, de her japanske vakuumvinduer, som har en U-værdi på 1. Så alt i alt de der tre ting, de gør, at per estimat, så kan vi spare mellem 25-30% i CO2-forbrug på huset her. En meget vigtig kig, når man kommer ned fra smutvej og køre op og gå op ad indkørslen her. Det er lange havemur, I ser i gul blank mur, og så skorstenen. Skorstenen lige bag ved skraldespanden der, den var også malet sort, og den kunne vi faktisk godt rense af. Hvorimod, når vi kom op på skorstenspipen, så viste det sig faktisk, at den var så dårlig og porøs i overfladen, så den sorte maling, man havde malet skorstenspipen med, det var simpelthen suget ind. Og da vi rensede det så forfærdeligt ud, så der var kun én ting at gøre, det var at pille den ned, og så mure den op. Ja, så tror jeg, at vi går ind i tegnestuen her bag ved mig. Vi står nu i den fløj, som udgør tegnestuen. Og som sagt, Erik Christian Sørensen han sad selv her. Og som man kan se, så er rummet her jo gennemlyst fra begge sider, så man kan jo kigge faktisk fra gårdspladsen og helt igennem rummet her, så ud i haven og selvfølgelig også den anden vej. Da vi overtog det, der var ikke glas herovre. Der var i mellemtiden lavet om til værelse her, så der var sat en brædevæg op med til den her. Og det var rigtig vigtigt også for os at få det her rum tilbage, altså få det gennemlyste rum tilbage. Så vi har pillet væggen ned og så fået vinduer i igen i samme modultakt selvfølgelig som det originale. Vinduerne vil lige komme kort ind på her, fordi vi kan zoome lidt ind på det. Det er som sagt de her japanske vakuumruder, som alt i alt er 12 mm tykke, to lag glas, suget tom for luft indvendigt. Så sidder der nede her, der sidder sådan en lille gajol, og det er den ventil, hvor man har suget luften ud og er mellem glasene. Og når der er lufttomt imellem glasene, så er der jo næsten ikke nogen transmission. Der er kun 0,2 mm mellem de to glaslag. Men for at de ikke skal klappe sammen, når man suger luften ud, så har man lavet et lille gridnet med 2 cm i hver. Der sidder en lille bitte glasstift. 2 cm i hver. Det kan man faktisk ikke se, når man kigger ud. Inden bagved her, der er en af de større tegnestuerum. Og her sad der 2-3 medarbejdere og arbejdede på tegnestuen. Og det rum her, det har vi ikke gjort så forfærdeligt meget ved, udover at vi har pillet en skillevæg ned, som var sat op her. Her har man lavet et rum til mørkekammer og så videre. Der har vi så fået 10 køkken tilbage igen, så det fungerer sådan, som det oprindeligt var tænkt.
Og gulvet her, det er, har vi også fået skiftet, altså selve belægningen. Der kan vi se i Christian Sørensens egen optegnelse, fra, som han lavede lige efter han byggede huset, der forklarer han, at det er en Dunlop, der ligger her. Det er altså en gummi, det er ikke vinyl. Så der var en sort, sådan nubret vinyl, der lå her. Den lå faktisk også ude i køkkenet. Det fjernede vi, og så fik vi skaffet os en banevare i gummi i den her lysegrå farve. Egentlig så troede vi, at den var sort i første omgang, men ved at snakke med Christian Sørensens to børn, så fandt vi faktisk ud, eller de fortalte os, at det var godt herinde. Så det var godt, at vi nåede at redde det i sidste øjeblik. Og det spiller jo også rigtig fint sammen med de grå døre og de grå skabe her. Det er den grå farve, den er gennemgående på alle. Den samme kulør, der er på alle skabslåger og alle døre herinde. Og som sagt, den sorte farve, den går jo igen herinde. Og man kan se, måden det her det er bygget op på, der er 4,20 meter. Det er en del smallere end selve hovedhuset, som er 6,70 meter i bredden. Og så er der en anden takt her, der er 2 meter imellem modulerne her, og så er der nogle af dem, der er underdelt med 1 meter. Og det er jo de bærende stolper her, som er sat under en langsgående ås, og den bærer så taget med de spær eller bjælker osv., som ligger deroppe over. Og taget som sagt er et fladt tag, sådan almindeligt bildt op med loftplader og isolering og dampspærer og alle de der ting, som nu skal være til, og så ender det op med tagpap på taget. Går vi igennem forstuen her, eller entréen, og kommer ind i opholdsstuen. Den er faktisk næsten kvadratisk. Den er 3 moduler lang og 2 moduler bred, altså 3 gange 2 meter og 10 og 2 gange 3 meter og 35. Så er det næsten kvadratisk. Og vi har den her meget flotte murede pejs, som efterfølgende er blevet brændeovn. Selvfølgelig er den årsag, at det har været en svær varmeøkonomi i huset, så derfor er det jo en bedre varmeafgiver end egentlig en pejs, som bare suger varmen ud. Men altså bag det her, der ligger det her murede felt med skorsten, og så kører den ellers videre igennem med brædderne. Lamperne her, skal jeg lige sige, det er originale lamper fra det er jo Wilhelm Lausen-lamper, hvor der var 2 tilbage. Og det ville være flot at få de resterende lamper op, 5-6 stykker, tror jeg, der mangler rundt omkring. Igen, det modulerer. Bjælkerne her, de hviler af på en ås, og så går de ned og bliver båret af en stolpe, og det er princippet igennem huset. Altså på den måde, så er det jo multifunktionelt, kan man næsten sige, eller meget dynamisk, at man kan ændre rummene, hvis man vil det. Og det er også sket faktisk i et par tilfælde. Men det er meget flot egentlig parti her, at man har ligesom den her tredeling med åsen og med bjælken og med stolpen ned. Det er næsten som en tredimensionel forklaring eller forståelse af, hvordan huset er bygget op i sin konstruktion. Det er lige her, at man kan se det hele. Nu går jeg ind på spisestuen, og oprindeligt så var det faktisk sådan, at spisestuen her, eller spisepladsen og den store stue, det stod i åben forlængelse. Det er først senere, man har sat den her skillevæg op. Køkkenet her, det er sådan et typisk amerikansk inspireret køkken. Huset er jo inspireret, man kan sige, både af japansk og amerikansk arkitektur. Og køkkenet her, det står jo i meget åben forbindelse til spisepladsen herude. Det var meget vigtigt, at der var kommunikation mellem spisepladsen og så køkkenet. Og samtidig havde man så også udsigten ud til haven. Da vi overtog huset her, der var der moduleret en hel del om på køkkenet. Blandt andet så havde man herovre ved endevæggen, der stod et komfur, og så var der lavet et M-fang, altså et M-hætte heroppe ovenover. Det var sådan set ikke det, der var tænkt. Det, der var tænkt, det er det, vi har lavet, og vi har fået komfuret tilbage hertil. Sådan som man står og laver maden her, og så har man direkte kommunikation og snak med dem, der sidder ved spisebordet, eller kan bare stå og kigge ud i haven osv. Så har vi jo problem med indfang, og det har vi så løst på den her, og det vil vi helst ikke have op her, og det er næsten også umuligt herovre. Så vi har så lavet sådan en plade i, hvor der er indfang eller sug nede i selve pladen.
Og det fungerer fantastisk godt. Altså, det ser helt underligt ud, når man står her og koger, og så vandet, det bliver lige, eller dampen bliver suget ned. Det er meget effektivt. Og så slipper man som sagt på det her grimme emhætte heroppe. Køkkenet har vi ført tilbage så godt vi kunne i forhold til de undersøgelser, vi har lavet. Og der er sådan, at man ser alle skabselementer og skuffer osv. En del af dem er originale. Man har også fået den grå farve tilbage, så den, og lige sådan heroppe. Fine låger med pianohængsler, det er originalt det her. Malet i den samme grå farve, og de store skabe herhenne bagved har vi sat låger i igen. Det stod faktisk åben. Så vi har et køkken nu, som vi mener minder meget om det, Christian Sørensen han lavede i sin tid. Dels i udseende, men også i funktionalitet. Så er der en lille korridor her. Og gulvene herinde, nu kommer vi ind i soveafdelingen og værelsesafdelingen, hvor børneværelserne er her. Til venstre for mig, og så i rummet her. Og så er forældresoveværelse herinde, og stort badeværelse lige til højre for mig. Og der er udgang til haven også her. Gulvet her, det er også lavet om. Ført tilbage til det oprindeligt var. Der var faktisk lagt de samme fliser herinde. Hvor alt, hvor der nu er kor. En sten, som var næsten identisk med den der opdal sten, som vi lige snakkede om inde i stuen. Og det gjorde også, at gulvet det var løftet en lille smule her, så den der meget fine sorte fodliste, den var faktisk blevet skjult herinde. Så det pillede vi op, og så førte vi simpelthen gulvet tilbage ved at lægge det her kork-fliser på. Og en god tykkelse, 6 mm tykke, og så har de så fået 2 gange matlak ovenpå. Her er der jo hylder og så videre, og her er der, man kan se hernede, de to haner dernede, det er faktisk kold og varmt vand. Vi har et gammelt foto, hvor Erik Christian Sørensens datter står her og vasker hænder ved en håndvask. Den har vi altså ikke opført igen. Og den har jo stukket godt ud her, men en af de ting, vi ikke har tilbageført. Der er også nogle andre ting, vi ikke har tilbageført, som man måske nok godt kunne have tænkt sig, kunne egentlig have været meget sjovt. Nu går vi ind i soveværelset. Soveværelset her, der er også udgang til haven herude, og så er der jo ellers garderobeskaber og så videre. Det er også lavet lidt om, sådan med tiden. De ældste låger, det er dem, jeg står og åbner her med den lidt kraftige overtegning. Og det her, det er også ældre, hvor de her låger, de er kommet i senere, og det er fordi, der er bygget om ved håndvasken, jeg talte om før, ude på den anden side. Korkgulv her også, og så var soveværelset indrettet på den måde, at her i midterdelingen af rummet, der gik der en skillevæg ud cirka, ja, hertil. Og så var der lavet en alkove her, og på den anden side af skillevæggen, der var der en alkove her. Så er der altså to opdelte køjepladser eller sovepladser med skuffer og så videre under til dyner og alt det her, ikke? Og lamper på væggen og telefoner og alt sådan nogle ting. Det er fjernet for mange år siden, og det har vi ikke ført tilbage. I dag vil vi moderne familie nok foretrække en dobbeltseng og ikke den her stramme adskillelse. Som måske kan være meget praktisk på mange områder alligevel. Så er der direkte udgang eller indgang til badeværelset her, og det er der også ude fra den lille korridor. Og badeværelset her, det står stort set 100% autentisk. Det er det oprindelige badekar, det er den oprindelige håndvask, det er det oprindelige toilet, og det er den oprindelige glasafskærmning her, og alt det forkromet her også oprindeligt. Skabene, spejlene er også oprindelige. Så det eneste, vi har håndvasken, der er jo kommet nye vandhaner på, fordi de var gået alt kødets gang. Og så var gulvet hernede, det var også mere mosaik end det, man ser i dag. Altså, der var nyere, og der var ældre ting imellem, så det har vi pillet op.
Men det var en meget vanskelig ting at finde en mosaik, som spillede nogenlunde sammen med den oprindelige mosaik. Den kan man se herovre ved omkring toilettet. I kan godt se, at den er sådan lidt mere kold grå i det. Så den, vi så har fundet, er en fransk mosaik, som egentlig spiller meget godt sammen med det. Alle borderne og hele vejen omkring, de er ikke pillet op. Og det er meget forsigtigt, at vi ikke ødelægger fliser osv. ved badekarret. Så den oprindelige bord, den kører videre. Men så selve den store gulvflade her, det er den nye mosaik. Der kan vi gå ud den her vej. Kommer vi ud tilbage i korridoren, og så tror jeg, vi skal ud i haven. Så vil jeg lige fortælle lidt om brystningerne her. Det er faktisk sådan, at nu ved jeg ikke, om den her er åben, men den kan man faktisk vippe op. Og jeg har fået fortalt, at jeg er Christian Sørensens datter, det brugte de faktisk, fordi det får man ligesom rum eller luft ind i rummet, og det brugte man. Og den er selvfølgelig både med en forside og en bagside, og indimellem så er der så isolering. Jeg tror, der sidder 3 cm isolering i. Og de plader, der var her, det er også dem, man ser ude på tegnstuedelen ude i den store gård. Og de var også malet sort alle sammen. Og det var meget vigtigt for os at få det her grå look tilbage, så alle de plader her, som er i sanitplader, og de gamle var jo selvfølgelig asbestfyldte, så dem måtte vi pille af med forsigtighed. Men vi har fået nogle plader med samme egenskaber, som har den her lysegrå farve, også som kontrast til alt det sorte. Det er en vigtig ting af det, af husets udtryk udefra. Der er en meget nøje sammenhæng mellem huset og husets rum og haven og havens rum. Det er sådan, at når man kommer til stedet her, så kører man ind under selve bygningen og kommer ind på den store gårdsplads, kvadratisk gårdsplads. Og når man så går rundt omkring huset, så er der faktisk 3 intime haverum, som hænger meget, meget nøje sammen med rummene inde i selve bygningen. Og de er faktisk tegnet op, kan man se, eller streget op. I kan se, der er en stendige, der går her, en lille stengære, og det går faktisk hele vejen omkring huset. Og det er selvfølgelig vigtigt at bevare den som en del af, hvad skal man sige, havens optegnede plan. Og så de her små haverum, der er inde imellem, er jo beplantet, og det man ser i dag er det, vi kan komme tættest, er Christian Sørensens oprindelige haveplan. Det vil sige, at vi har faktisk fjernet temmelig meget, som var uoriginalt. Og så har vi fjernet en del, som simpelthen var gået til, fordi det var forgroet, forskåret eller på anden måde altså var gået ud eller havde det dårligt. Så herude der stod der et birketræ, og det var meget vigtigt for jer, Christian Sørensen, det her birketræ, som gav den her lette skygge ned i haven. Mange af de beskæringer, I ser her, er sådan set ikke nogen, vi har lavet. Vi har taget sådan et vildskud, eller skud fra det sidste par år. Ikke? Havemuren, I kan se der, har Erik Hansen Sørensen tegnet et lille relief. Og det her rum, det relaterer sig jo meget skarpt til opholdsstuen. I kan se med skydedøren derhenne. Og herfra har man også et rigtig godt kig på alt det murede. En unik bygning, som er meget betydningsfuld faktisk for udviklingen af dansk arkitektur, altså modernismen.